Jamen, velkommen til vores 10-års fødselsdag. Jeg håber, I alle sammen har fået lidt at drikke og lidt at spise. Jeg er Mia Atle, og jeg er jo formand for Angstforeningen. Jeg har været formand i en lille bit smule mere end et år, og har været i Angstforeningen i 3 år. Derfor er det mig i dag, der konfronterer, byder jeg velkommen og står lidt for de her forskellige ting. Men jeg har allieret mig rigtig meget med mine bestyrelsesmedlemmer, fordi de kender faktisk meget mere til historien og foreningen, end jeg gør helt i bunden. Så jeg vil gerne give ordet til Marianne Buch Ibsen, som har været med siden 2002, altså da foreningen var omkring et år gammel. Og hun vil fortælle lidt om, hvad det er, vi laver i Angstforeningen. Velkommen. Tak. Ja, jeg hedder som sagt Marianne og har været i Angstforeningen siden den var omkring et år gammel. I den periode har jeg siddet i Angstforeningen både som telefonrådgiver, som menigt medlem og som bestyrelsesmedlem i flere år. Så det er mig med stor glæde i dag og også stolthed, at vi kan fejre Angstforeningens 10-års fødselsdag. Da jeg gik og overvejede, hvad jeg skulle sige i dag for at fejre Angstforeningen, tænkte jeg over, hvad det er, der har kendetegnet de sidste 10 år. Jeg tænkte over, hvad det er, der har været specielt vigtigt. Hvad det er, der har været det væsentlige i Angstforeningen, som særligt skal fremhæves og fejres i dag. Jeg tænkte på alle de initiativer og projekter, alle de indsatser, som jeg kunne fremhæve, fordi de har været med til at skabe Angstforeningens historie. Men i den proces blev det klart for mig, hvad det egentlig er, der er fællesnævnere. Hvad det er, som har været det grundlæggende i Angstforeningen igennem alle 10 år, og som er det, vi i virkeligheden fejrer i dag. Nemlig alle de mennesker, som på forskellig vis har gjort og gør Angstforeningen mulig. For alt det, som Angstforeningen er i dag, er den kun, fordi en hel masse mennesker har valgt at lægge en indsats i foreningen og støtte foreningen. Så når vi i dag fejrer Angstforeningens 10-års fødselsdag, så mener jeg i virkeligheden, det er alle de mennesker, som har gjort Angstforeningens eksistens mulig, som vi fejrer. Så for det første er dem, vi fejrer i dag, en lille gruppe mennesker med angst, som efter et behandlingsforløb på Rigshospitalets Angstklinik, de fandt sammen og besluttede at stifte en selvhjælpsgruppe. For i den selvhjælpsgruppe, så blev de hurtigt enige om, at der manglede en forening for mennesker med angst. Og i den 7. juni 2001 stiftede de Angstforeningen. Man plejer at sige, ingen nævnt, ingen glemt. Men Kamma, du skal nævnes. For blandt de mennesker, som startede foreningen, var Kamma Kaspersen, som har været formand for Angstforeningen igennem rigtig mange år, og som i alle de år har ydet en stor indsats for foreningen. For hende og for de andre, som startede foreningen, var formålet at støtte og rådgive mennesker med angst, at udbrede viden om angst og fjerne tabuer, og at forbedre vilkårene for mennesker med angst. Det er stadigvæk foreningens formål. Lige fra begyndelsen har Angstforeningens bestyrelse og medarbejdere søgt at leve op til de formål, blandt andet gennem optræden i medier, gennem vores medlemsblad Angstavisen og vores øvrige informationsmateriale, og gennem vores selvhjælpsgrupper og vores telefonlinjer. Men det havde ikke været muligt at varetage alle de opgaver, uden alle de mange andre øvrige frivillige kræfter i Angstforeningen. Og derfor fejrer vi og takker vi i dag også alle de psykologer og psykiatere, som fra første dag har siddet i Angstforeningens fagpanel, og som har hjulpet os med at oplyse om angst gennem deres faglige ekspertise, både i vores medlemsblad og vores pjecer, på vores og i vores daglige arbejde, når vi har brug for faglig sparring. Men vi takker i den grad også alle de frivillige, som gør Angstforeningens
øvrige kernefunktioner mulige. Tak til alle de frivillige gruppeledere, som gennem årene har gjort det muligt for os at udvide fra en selvhjælpsgruppe i København til i dag 22 på landsplan. Og tak til alle de frivillige, som gennem årene har valgt at bruge deres egne erfaringer med angst til at rådgive og hjælpe andre med angst eller deres pårørende på vores telefonlinjer. Budskabet om, at man ikke er alene, ikke er mærkelig og anderledes i forhold til alle andre, er et af de vigtigste budskaber, vi fik med videre til mennesker med angst. Og tak til den håndfuld frivillige, som gennem årene har løftet mange af de opgaver, som kan være usynlige udad til. Udsendelse af post til medlemmer, vedligeholdelse og opdatering af hjemmesiden, design og layout af vores materiale, og hjælp til alt fra at skrue skruer i væggen til at køre ærmer i byen. I dag vil vi også gerne rette en tak til vores sponsorer og vores øvrige samarbejdspartnere, specielt OCD og Depressionsforeningen, som vi har arbejdet tæt sammen med gennem de sidste par år. Men først og sidst, tak og tillykke til Angstforeningens medlemmer, som er dem af alle, som mest er Angstforeningen og grundlaget for dens eksistens. Uden medlemmerne ville foreningen nemlig ikke eksistere, og vi vil ikke kunne varetage alle de mange opgaver, som er så nødvendige. For desværre er det stadigvæk nødvendigt med en angstforening til at varetage angstramtes interesse og til at skabe opmærksomhed om de omkostninger, som lidelsen har, først og fremmest for dem, der rammes, men også for samfundet. Vi har stadig mange af dem ud til, som tror, at de er alene med deres angst. Og vi har stadig mange myndigheder og lovgivere at råbe op. Og det er stadig nødvendigt med en større viden om angst i befolkningen. Men angst er ikke noget rart eller nemt emne at tage op. Og der eksisterer fortsat, undskyld mig udtrykket, men en vis berøringsangst over for emnet. Desværre bliver angstlidelser kun sværere og tungere af tavshed.